Goddag, og velkommen til Wine Factory. Rasmus Bonde Grejs og Mark Gers Ejnsland Jøns. Skal du ikke snart gifte dem? Det tror jeg ligger udenfor. Hvorfor så jeg kan få et længere navn? Ja, præcis. Så kan du få et endnu længere navn, få nogle ekstra efternavn på. Det er lækker. Nå, der fik jeg ikke noget svar på. Det kan man lade stå hen i det uvisse. Ja. Men på der går op og starte et odds på, skal Mark giftes, ja eller nej. Du er nok nødt til at sætte en timeframe på også. Ja, ja, selvfølgelig. Der er det jo også noget med dit liv. Nu er det åbent med. Vi skal smage to flasker i dag, ja, og vi har kun en på bordet. Det er fordi, at næste, det er en stor sag. Ja. Skal vi ikke bare smage den her først, og så kommer den anden sådan. Jeg ved ikke, om man kan se på kameraet den anden. Nå, skide godt. Jeg har ødelagt det lidt. Den første, vi smager, det er en gammel kending. Ja, vi har prøvet nogle gange. Det er jo ikke første gang, vi sidder hernede hos Vintage Champagne. Men nu sidder vi her igen. Rosé er dagsorden. Vi smager en masse rosé. Vi har lige haft et par afsnit, hvor vi har været ude. Nu heldigvis rykket indenfor. Hvor det er rosé. Og her der er det jo... det er Claude, ikke? Gazal. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Jo, Claude Gazal. Stor på dig selv, ikke? For fanden. Nå, jo, men det er også lidt, hvis jeg sidder og siger forkert, ikke? Så lige pludselig. Nå, ja, det er det. Ja, så er det. Folk skriver som regel det kommentarer, når vi siger noget forkert. Og det er vi glade for. Det viser bare, at der er nogen, der følger med. Præcis. Det kan være svært at holde hovedet koldt, når man sidder her. Og det er så Grand Cru. Jeg bruger jo for Limacil. Limacil Sauvignon. Ja. Så vi er jo Côte de Blanc. Det er vi nemlig. Altså Chardonnay hjemlandet. Og her der er vi også 88% Chardonnay. Og så 12% rødvin fra Pinot Noir. Præcis. For altså, det er rigtig svært at lave en rosé på udelukkende Chardonnay, så præcis. Man jo nok. Og vi talte lidt om det i sidste afsnit, hvor meget man puttede i, og der var dem, vi havde i sidste afsnit, de var så 18% rødvin. Her er vi sådan noget på 12% rødvin. Ja, og her der får vi også en lysere farve, end der var i de tidligere. Med 9 gram sukker her. Det er helt sindssygt flot at se på den her. Ja, det er meget, meget fornem farve. Og meget sukker, sagde de? 9 gram. 9 gram. Altså... Flot. Flot i glasset. Ja. Vi... Bare du. Ja, tak. Godt. Jeg vil lige sidespore efterfølgende, altså opfølgning på sidste afsnit, tale lidt om ud på efterspørgsel. Ja. På rosé. Tunge emner, der kommer på banen. Og ja, og vi vil starte lidt om pris. Og alle de her ting, rigtig mange gode ting i sidste afsnit, så det vil jeg også anbefale at se. Og vi har ikke sådan, du ved, vi har ikke Oxford Wine Lexicon kilden på det, også der fakulti det sidste afsnit, hvor Morten var, han går meget op i kilder. Stort på det selv. Hvor jeg er sådan lidt mere, jeg finder noget ud af luften, og så finder jeg nogen, der kan bekræfte min teori, ikke? Og min teori er jo, at mængden af rosé, der bliver produceret, er steget på grund af, at der er flere og flere mennesker, der gerne vil drikke rosé. Det bliver mere hipt at drikke rosé. Og jeg fandt en tvivlsom kilde på nettet, som der virkede til, at de har lavet noget research. Det var ikke en akademisk papir, så der var ikke nogen deciderede videnskabelige henvisninger, men de skrev, at for 15 år siden var det 1 ud af 30 flasker, der blev produceret i champagne, der var rosé, og nu er det 1 ud af 10, så altså vi er oppe på 10% nu af alt champagne, der blev produceret, er rosé. Og det tror jeg egentlig måske går meget godt hånd i hånd med den trend, vi har set de sidste mange år, hvor man kan bare se rosé, efterspørgselen er stedet ekstremt. Prisen er stadig ekstrem, men det er selvfølgelig også noget med, at det er blevet ind at drikke rosé. Ja. Så det var lige sådan en hurtig monolog her, og nu kan vi vende tilbage til, til vinen. Ja. Næs. Nu giver jeg lige fakta her. Nå, det er svært at hæve noget op. Altså, der er sådan en... Der er en sødme, der er sådan en bolsje ting. Ikke at den er sådan sukker-sukkersød, men der er sådan en bitter rabarberbolsje, vi har sagt det i tidligere afsnit. Den er der også her. Munden, den er sådan relativt voluminøs i det. Sådan ikke en hård musse, men en stor, sådan opulent musse kørende. Masser af sødme i det her. Mm-hmm. Masser af sådan mørke, røde bær i det her. Det er ikke sådan den helt fine, lette ting. Men det er også, hvis du sagde sådan en 9 gram, det betyder noget her, og det kan man godt mærke. Det er lidt ligesom den sidste, vi havde i forrige afsnit også, hvor der også var 9 gram dosage. Egentlig lækker, plisende hele vejen igennem. Mm-hmm. Dufter godt. Smager det sødt, men smager lidt bittert, synes jeg. Ja. Det kan jeg godt følge dig i. Det er ikke sådan, så det er som at spise en grebfrugt eller sådan noget. Men der er bare sådan en lille bitterhed, der kommer til sidst. Det generer mig lidt. Ja.
Men ellers så, så spiller næse og smag egentlig godt sammen. Det gør det. Smager godt, smager som det skal. Lidt for meget dosage til min personlige smag, men ja. Jeg kan sagtens se, hvorfor rigtig mange godt kan lide det her. Ja. Det tror jeg også, altså det er ligesom lavet for, ligesom, at det her det er det, vi kan sprøjte ud til, til nogen, der måske sætter mere pris på farve end... Ja, det skal have en flot farve, og ja. Det har det der med. Og smagen smager jo også godt. Altså, du ved, ja. Det er jo ikke sådan, at det er bare farve, man køber for. Man køber det også, fordi det smager. Det smager også godt, ja. Godt nok. Skal vi lige det. Bane vej her? Ja, nu skal vi lige. Nu vil jeg gerne have den her Star Wars himmel på. Ja, jeg synger ikke. Den her, den står til... Hold da op, en gave, der kommer på. Prøv lige at se her, ikke? Le Belle et Julet. Eller La Belle de Julet Grand Cru. Det her udstyr alene, ikke? Det koster jo lige så meget som den flaske der. Ja. Bum, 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 bum. Så er der serveret. Så rykker vi altså opad. Og ikke kun udstyrsmæssigt, kvalitetsmæssigt og så videre. Jeg ved ikke, kvaliteten. Jeg ved ikke, hvad kvaliteten smager på. Men, Snus Jorge, sydpå i champagne. Grand Blanc. Men Grand Cru. Men Grand Cru. Og Grand Cru. Ja. Nordpå op til Pinot. Op til Pinotland. Montandérang. Ja. Op til Vassy. Ja. Er det ikke sådan, vi kalder det? Jo. Det er vi gør. Og her, der er vi jo så egentlig i Pinotland. Vi kan se, det er også overgang. 2012 her. Mm-hmm. Men det er 85% Chardonnay og 15% Pinot Noir. Pinot Noir. Ja. Ved vi, om det her det er blandet? Eller om det er blod? Jeg tager på flasken, hvis det er sangi. Godt. Så vi er stille? Hvis du står på forsiden. Ja, det gør der ikke. Jeg tror, det er der. Gør der. Det vil også være lidt mod. Så er det blind. Se. Eller oui. Det er faktisk rimelig spændt på at smage det her. Altså, der er sådan, nok meget altså, kakkeloven der. Du ved der. Sådan... Kirkegaard sagde jo engang, at forventningsglæde er den største glæde, ikke? Det er altså så, det. Og lige nu, der har vi bygget nogle forventninger op, hvor man bare bør stoppe afsnittet nu, og give nogle score, hvad vi forventer, den skal have, ikke? Ja. Altså, rigtig flot farve også. Lidt mørkere, ja. Synes jeg faktisk, end den tidligere. Vi havde også en højere procentdel, ikke? Hvad havde vi her? Nej, vi havde 15 her, og ja. Kun 12 herover. Ja. Jo, så det er rigtigt. Lidt anonym i næsen. Ja. Total stillhed. Det her. Note, der kommer igen. Hold kæft, det her det er ren rabarberbrøjse. Mm-hmm. Der er en lille lakridseting kørende i det også. Ja. Til afveksling. Men. Så plejer jeg at give 96, hvis der er det. Så skal du ikke med det her. Er du ikke med, Morten? Du må give efterscore. Morten får sin egen lille tweet feed, hvor han bare uddeler mellem 96 og 200 point. Altså, jeg synes jo, den er renere ja. Hele vejen igennem en Casal. Mm. Den slutter mindre bitter dag, mere sådan rød tråd. Men den er mere altså, stringent. Også. Ja, den er mere ren, er mere lidt, fokuseret, mere sådan... Lidt mere at komme efter. Altså, der er lidt mere at komme lidt efter. Lidt flere noter, det er renere i det, som du siger. Jeg sidder alligevel lidt skuffet. Du ved, jeg bygger sådan, du ved, en stemning op. Jeg sidder ja, det skal jeg love for. Nynner direkte, eller det er jo ikke direkte, men her er vores YouTube-kanal. Og så havde jeg jo lidt forventet, ja, Kirkegaard kommer ind i billedet, det hele spiller. Og så havde jeg næsten forventet, at vi var oppe i grog-niveau, ikke? Jo, det havde jeg også. Og det er vi sgu ikke. Men nej. Det koster heller ikke så meget som grog. Ja, nu er det her, jeg gerne havde lidt skørt at spille. Det er nemlig det. Klart bedre produkt. Ja. Men den er svær rigtig at sætte mange noter ja. På, og derfor er jeg måske lidt tavse her. Jeg synes ikke, det er et dårligt produkt. Men måske til prisen. Ja. Her, ikke? Fokuseret.
der er egentlig ret meget tannin i, synes jeg. Ja. Jeg er sådan, det er sjældent, jeg får den med champagne, men sådan sidder og skal sådan slik rundt i gummerne, fordi der er så meget tannin til sidst. Jeg synes, finishen, det er sgu egentlig ret fedt. Det er ret, og det synes jeg faktisk er ret fedt, fordi den slutter ikke bittert. Det er ikke sådan, du sidder med bitterhed i munden. Du sidder bare sådan med sådan udtørret, men egentlig med nogle gode noter. Nogle gode noter, du har lyst til at drikke mere af det her. Hvor jeg synes, den her, den skulle lidt bittert. Ja. Der bliver lidt irriteret på den. Ja. Selvom det smager godt. Ja, lad os runde op. Eller runde af. Det. Vi er her, Gazal. Mm. Til 348 kroner. Yes. Har du tal på det? Ja. Der mener jeg point. Ja. Jeg er en 90'er. Du er en 90'er. Jeg går lige en under, jeg er 89 på. Du er en 89'er, ja. Hvor gammel 89'er? Og derfor vil jeg give den neutral, for jeg synes faktisk, hvis man vil ud og have den her stil, skulle man købe den sidste, vi havde i forrige afsnit, altså Sardi Malo. Ja. Sådan er det. Ja. Bum. Og så har vi her... La Belle de Chouillet. Yes. Fedt navn. Klart bedre. 100%. Hvis vi kigger bort fra prisen, det gør vi, når vi giver point. Mm-hmm. Så er jeg en 92'er. Ja, det kan jeg godt hoppe med på. Jeg sidder igen her og vækster mellem en stor 91 eller en 92'er. 92, det er helt fint. Det hører vi med. Jeg er en 92'er. Koster en tus. Ja. 9, 8. Hold da kæft. 90. De har jo en ting med 8 tager her i Interchampagne, så jeg bemærker det. 08 var et godt år. Præcis. Eller hvad det nu er, de vil flage for. Så jeg vil sige, at prisen er på neutral på den. Det er på begge to. Det er op til en selv. Hvad vil man bruge sine penge på? Jeg har fundet bedre køb i det, vi har smagt i dag til scorene, end de her to. Så det er lidt takeaway herfra. Men jeg synes, produktet er rigtig godt. Og jeg 92 point, det er jo sådan set. Det er en ret flot score. Jeg synes, det smager godt. Ja, det gør den anden. Skal vi se det? Det er flot. Ja, det er lækkert. Nu går jeg ned i min mave. Nej, det står flot. Skal vi sige skål? Skål. Tak fordi I så med.